Jeg vil godt fortælle om atomets opbygning. Atomer er betegnelsen for de kemisk mindste dele af grundstofferne. Atomer består af elektroner, som er det negativt ladet, protoner, som er positivt ladet, og neutroner, som er så neutralt ladet. Antallet af protoner i atomkernen bestemmer navnet på atomet. Hydrogen har 1 proton, og oxygen har 8. Normalt indeholder et atom samme antal elektroner som protoner, så atomet er hverken positivt eller negativt ladet. Det periodiske system er en systematisk ordning af grundstofferne efter atomnummer. Atomnummeret angiver antallet af protoner i atomernes kerne. Det periodiske system er opbygget af grupper, hovedgrupperne 1-8 og undergrupperne 1A-8A svarer til søjlerne i systemet. De vandrette rækker kaldes perioder. Hovedgrupper, undergrupper og perioder. I det periodiske system inddeler man grundstofferne i hovedgrupper, undergrupper og perioder. Hovedgrupper. Der findes 8 hovedgrupper. Nummeret på hovedgruppen er angivet af antallet af elektroner i yderste skal. Det er disse elektroner, der bestemmer grundstoffets kemiske egenskaber. Undergrupper. I undergrupperne er der elektroner både i yderste og næstyderste skal. Stoffer i samme undergruppe ligner hinanden til en vis grad. Perioder. Rækker i periodesystemet kaldes perioder. Periodenummeret angiver antallet af skaller med elektroner i. Ædelgasser, halogener og alkalimetaller. Ædelgasserne udgøres af grundstofferne i 18. hovedgruppe i det periodiske system. De er kendetegnet ved, at deres yderste elektronskaller er helt fyldte og tætrenende opfyldt, men man siger, at de har ædelgasstruktur. Halogener. Halogener er de 5 grundstoffer i det periodiske systems 17. hovedgruppe. Gruppen omfatter fluor, klor, brom, jod og astat. Stofferne har mange fællestræk, hvad deres kemiske egenskaber angår. De 4 første forekommer i naturen og kun i kemisk bundet tilstand. Alkalimetaller. Alkalimetaller er de 6 metalliske grundstoffer i første hovedgruppe af det periodiske system. Alle er meget elektropositive og danner ioner med ladningstal +1. Gruppen omfatter lithium, natrium, kalium, rubidium, cesium og francium. De er kendetegnet ved deres sølvhvide farve og deres blødhed. De er gode elektriske ledere, og i forhold til andre metaller har de lavt smelte- og kogepunkt, og altså en lav densitet. For eksempel kan lithium og natrium flyde på vand. Så. Filmen? Fint nok, klipper det godt. Atomernes elektronsystemer. I 1913 opstillede Niels Bohr en teori for atomens elektronsystem. I overensstemmelse med Bohrs teori vil vi forestille os, at elektronerne fordeler sig i skaller uden om atomkernen. Opbygningen af elektronsystemet bestemmer grundstoffets kemiske egenskaber. Specielt er antallet af elektroner i yderste skal afgørende for egenskaberne. Ædelgassernes atomer har et særligt stabilt elektronsystem, og derfor mangler de tilbøjeligheden til at danne kemiske bindinger. Grundstoffernes forekomst. Mere end 90% af atomerne i universets stjerner og de gasser, der findes mellem stjernerne, udgøres af grundstoffet hydrogen. Solen, Jorden og de andre planeter i solsystemet er for ca. 4,5 milliarder år siden opstået i en roterende, flad skive af en blanding af hydrogen, helium og andre grundstoffer, der er dannet i stjernerne.